Velkommen til Midtfjord Agro. Jeg har lige taget et par gødningsspreder ind her, vi kan snakke lidt om. Her de senere år, der har Rav gødningsspreder fået mange store opdateringer faktisk. Især på deres lakering, pulverlakering, der er 6 års gennemtræningsgaranti på. Så det er bare noget af det, der er også vigtigt i forhold til gødning, det er, at de har en god lakering, så de ikke ruster. Vi er helt klar til smart farming. Vi kan køre GPS, vi kan køre sektionsluk, kileluk. Vi kan køre variabel tildeling på individuel spredeskive. Vi kan trække logfiler ud til nedsat efterafgrøde, hvis man ønsker det. Vi er blevet opdateret med speedservomotor, der reagerer hurtigere, end du nærmest kan knipse i fingeren. Nedfaldspunktet er også meget vigtigt nu, når vi kører med variabel tildeling, så at vores gødningsspreder den kan reagere hurtigt, det er meget, meget vigtigt. Vi har traditionelt til P2 herover. Her har vi ellers en hydraulisk spreder, der kører på LS. Den kan køre variabel hastighed på hver sin sprederskive, så du kan køre forskellige omdrejninger, alt efter om du skal køre til skæld, eller om du kører i en kile, så regulerer den selv ind. LS-systemet det passer sig selv, sammen med hele teknologien. Det er Isobus-maskiner, du kan sætte bag i traktoren, så kommer op i skærmen inde i kabinen. Det kræver så, at du har låst diverse ting op på din traktor. Og har du ikke det, har du ikke Isobus, så har vi CCI-skærm i forskellige størrelser, alt efter hvad du er til, og du kan tilkøbe de forskellige licenser. Så selv en gammel traktor kan køre med Rav gødningsspreder, så vi er klar til det hele. Vi har servicefolk, der stort set altid er med ude at sætte i gang. Vi har spredebakker. Har du en eller anden gødning derhjemme, vi ikke kan slå op på vores telefon, vi har en app til stort set alle gødningstyper. Men har du nu en gødningstype, vi ikke kan slå op her, så kan vi tage en prøve af det, sende ned til Rav-fabrikken, så har de sådan en hele spredecenter, hvor de tester. Så sender de data tilbage til telefonen, så vi kan gå ind og få det med. Og så har du ellers alle dataen på telefonen, eller tablet, eller hvad du nu er til, så du kan taste det ind, og så er du hurtigere og klar til at køre nu, når du skal ud og sprede gødning. Så sig til, vi har flere på lager, 3200 liters, 4200 liters, og vi kan også få nogle af de helt store hjem, hvis det er noget, I ønsker.